Hvad så, jeg tør? Skal vi lige sådan nå. Hug lige de tre her. Men det er jo Lonely Island. Iceland. Jeg kan stadig ikke udtale det. Men ja, det er hardcore, og vi elsker det. Og jeg er stadig hamrende snortet. Men der er et æble der. Og jeg tror ikke, jeg vil snakke så meget. Jeg tror... ja, jeg vil bare optage den. Så... måske man bare skal sætte lidt musik på. Jeg ved det faktisk ikke helt. What the fuck? Sådan. Torches. Der er godt nok mange træer nu. Det er da helt vildt. Men ja, vi klarer den da nok med alle de træer. Vi skal jo også snart have bygget os et hus. Det kunne også godt være brug for. Vi skal finde en måde for måske at få dyr på. Det ved jeg stadig ikke, ligesom man gør. Og hvordan man gør. Og der er der en renderingsfejl der. Sådan. Vi må jo ikke hoppe på det der. Æble. Nu har vi 12 æbler. Det er i alt fald nok til at overleve. Et godt stykke til tid. Og vi har 3 hvede. Sådan nu. Nu skal vi bare udvide. Et tak længere ned. Og så vil jeg bare sige, at der kommer snart mere PlayStation. Jeg skal bare lige have taget mig sammen. For det tager en masse tid at gøre det. Eller at lave det. Men det kommer snart. Det bliver en firkantet endnu. Ups. Så. Nå, vi mangler død. Men det har vi sgu så meget af. Så har vi et helt stack nu. Sådan. Det må da være plads nok lige nu. Ja, det kan vi lige. Der er 3. Skal vi lige tage det med ned? 2 sekunder. Så er vi tilbage. Vi har 14 æbler nu. Jeg skal lige tage mikrofonen lidt tættere på. Men ja, vi har 14 æbler. Æbler. Og så skal vi snart have startet en mine op. Så det starter vi her. Den skal være 2 bred. Helt ned til lag 12. Og det tager sin tid med sådan en pickaxe her, som I kan se. Men vi klarer den nok.
Eller det skal vi gøre. Bum. Tikke bum. Så skal den være... Er det nok plads der? Ja, to, det er nok. Bum. Kæft, det tager lang tid, mand. Vi skal bare få noget med jern, så... Så er vi i hvert fald nok til en jernpickaxe. Eller det har vi allerede i forvejen, men... Det tror jeg bare ikke, vi skal lave nu. Og så sætter vi en torch der. Bum. Og den laver vi på den tidspunkt. Det tager godt nok, nok lang tid. Lang, lang, lang tid. Æbler i lange baner. Jeg ved ikke, hvad du er til den der på fans, nej, fast. Det ser alligevel også lidt bedst ud. Selvom man ikke kan se igen der, men det er fint nok. Ja. 15 æbler, og nu æder vi 2. De sidste æble, det er der spild. Så vi miner bare videre de sidste 4 minutter, ja. Du kan høre en eller anden slime. Eller? Nej. Jeg ved faktisk ikke helt. Hvor fanden kom det der fra? Lol. Sæt dig lige. Perfekt. Lige. Please ikke nok op i her. Jeg vil være træt af alt det vand. Hvad fanden er det? Der kan jo en edderkop. Så er der bare mere, hvor er den henne? Og det tager mig også lang tid at lave det her. Jeg skal lige nok det træ her. Det skal vi simpelthen. Sådan. Kan firma det meget. Der er en leder klar. Nu synes jeg simpelthen, vi skal udvide med 2. Fordi vi kan. Jeg hader at være snottet. Det pisser mig ned i tæerne. Og man skal jo ud for det en gang imellem. Perfekt. Vi skal også snart have en ny kiste og lave et hus eller et eller andet. Som gør, at vi lige har et eller andet sted og beskytter os også. Så skal vi have lidt mere styr på den træfarm her. For det har vi heller ikke. Og så regner med, at vi laver huset herover. Og vi bruger de øer der. Dem udvider vi lidt. Og så laver vi mob. Tænk på dem. Så vi kan få levelet sig sådan. Og hvor meget jern har vi? 5. Det skal vi have fundet med i. Og så regner det også med, at vi laver en ø til træer. For ligesom at have dem samlet et sted. Please, det ikke er så stort der igen. Træ igen. Og så er der en herinde, eller 2.
Eller hvad? Nå, hold da. Det er fint, ja. Har vi nogle saplings? Nope. Hvad skal vi lige lave? En mere. Sådan. Og så en med dem. Og et æble. For der er ikke noget ned her eller sådan noget. Jo, der er noget lige dernede. Men vi har nok saplings, så det er lige meget. Den der er væk. Vi har jo 1,5 stack. Er det faktisk på tide, at den her episode skal stoppe? Wow, der skal lys hernede. Ved den næste her. Oh my god. Og så laver vi en jern pickaxe. Væk. Væk. En jernpickaxe til næste, eller i næste episode. Wow, nej, den laver vi bare nu. Det synes jeg nemlig godt lige, vi kan. Ej, det gjorde jeg bare ikke, det der. Oh no. Helt ærligt. Det var med spild af jern. Men ja, så har vi den der. Vi skal jo have sten. Nej, sådan tools på et tidspunkt. Jerntools. Og så fik vi opgraderet den. Det var da dejligt. Men det er på tide, at vi stopper nu jo. Når vi lige har hugget det træ her. Fordi at så har vi optaget de over 10 minutter faktisk. Som jeg har sat mig for at optage. Eller som de episoder her bliver nu. Så jeg vil bare sige tak fordi I så meget YouTube. Glæder til næste video. Hej.